det er en balancegang mellem, at det drager en af noget skønt, men samtidig er der også noget, der sådan hele tiden som skuer i øjnene og generer og en sten i skoen. Balancegangen mellem det skønne, det opbyggelige og det nedbrydende. Jeg har lyst til at ødelægge noget, der er blevet for fabulerende skønt. I litografiet, der arbejder du hele tiden med de her lag. Du står med den her sten, som har sin egen struktur i sig, og sit eget liv og sin egen måde at suge maling til sig. Det er en helt anden oplevelse at stå og male på stenen, end det er at male på et stykke papir, for eksempel. Og man kan kratte noget, man har skabt af igen med kridt, og der alligevel efterlades nogle spor, og man kan på den måde skabe den vibration, som man også kan i arbejdet med materialet på lærredet. Det er en gensidig relation, de har, maleriet og litografiet. Den her er både ligesom en skitse med nogle streger, men i virkeligheden er det jo også en skitse over, hvor forskellige farver på stenen kan ligge. De tanker og mylder af tanker, som ellers flyver rundt og svæver rundt og forstyrrer en hele tiden, de er ligesom sorteret fra. Så kan man zoome ind i stedet for, og så opleve præcis lige så meget. Hvis man zoomer helt ind ned i jorden eller ind i mossen. Jeg tager et udgangspunkt for eksempel i nogle steder eller nogle ting, der sådan på en eller anden måde betyder enormt meget for mig. Og så samtidig med, at jeg også henter ting ind, der betyder nærmest ingenting andet, end jeg synes bare, det er et flot billede af et bjerg. Og der er et eller andet med det der temperament, der ligger i at bare google et eller andet, og så finde et billede der, som man bare overfører, fordi i princippet er det ligegyldigt, hvilket billede man overfører, fordi det bliver alligevel noget andet, når man så får tegnet det. Altså det at lave et billede er også på en eller anden måde at zoome ind på den firkant, det papiret er, og give sig enormt meget tid til at være her, og være i et skyggen fra et blad, og opleve det. Det kan være, at man lærer lige så meget af det, som hvis man fløj halvdelen af jorden rundt.